tror, netop i år, efter alt det, vi har oplevet med corona, så det, der er vigtigt, det er, at vi er tilbage til relationer, skabe den gode stemning, se mulighederne og igen præsentere vores produkter. Nu, når vi har gjort rigtig meget online, så er det dejligt at kunne se det i fysisk form igen og face to face. Det gør vi jo for at møde vores forhandlere, det gør vi for at præsentere en masse fine nyheder, men vi gør det primært for at møde vores eksisterende forhandlere. Ingen tvivl om, at investeringen kommer tilbage igen mange gange. Der er jo selvfølgelig det direkte salg, men hele den afledte effekt af at få præsenteret sine varer og blive synlig blandt kunderne igen, det er jo uhåndgribeligt, men der vurderer vi, at det helt sikkert kan svare sig. Man kan gøre mange ting gennem skærm og holde Zoom-møder og Skype-møder og hvad man vil, men altså øjenkontakten gennem kablerne, det fungerer bare ikke helt på samme måde. Det er noget andet, når man kan komme herud og kigge hinanden i øjnene. I've been at home for a year and a half now, so it feels really, really strange to be back in normality of some kind. Ja, jeg synes, man kan mærke sådan en spirende tro på tingene. Jeg synes, at vi, det er et fællesskab, så ja, det synes jeg. Jeg synes, vi har savnet det her alle sammen. Der er en glæde, som jeg synes, ja, man kan fornemme. Du kan vedligeholde kunderelationer meget igennem Zoom og Skype og andre digitale medier. Men det der face-to-face og bygge relationer, det er det allervigtigste.